Jeg har puttet noget normalt postevand og noget kartoffelmel i, og så rører man lidt rundt i det med sådan en piskeris. Så skulle det gerne blive til sådan noget slim. Fordi der skal lidt mere kartoffelmel i. Se, nu bliver det så lidt stift. Så ser vi lige, om det bliver godt med det slim. Så lægger man det op. Jeg tror, der skal lidt mere vand i. Så. Okay. Så prøver vi lige at se, om slimet det er godt. Så må vi håbe på det. Det er noget godt slim. Og det var så, hvordan man lavede slim.